Mit ledelsesmæssige drømmescenarie er lederen som kulturbærer i organisationen. Er lederen er god til at kommunikere over for medarbejderen, og uanset hvilke forandringsprocesser, der skyller ind over organisationen, så kan holde fast i roret og styre igennem frem imod målet. I den virksomhed, hvor jeg arbejder, prioriterer vi HR højt, fordi vi ved, det er en forretningsmæssig god idé. I tæt samarbejde med direktionen sætter jeg som personaledirektør dagsordenen for HR-strategien, og derfor er der en god overensstemmelse. De parametre, som jeg synes er vigtige, er, at medarbejderne i de opgaver, som skal løses hver dag, føler sig til stadighed motiveret. Og så er det vigtigt, at lederen, udover at være professionel, har et ærligt nærvær over for sine medarbejdere. I vores virksomhed laver vi både strategisk kompetenceudvikling for vores ledere i grupper, og vi laver individuel lederudvikling. Men jeg må nok erkende, at fokus ligger ikke nødvendigvis på, at lederne udvikler sig som inspiratorer og talentudviklere. Men det er klart, at skal vi nå vores drømmescenarie, så vil det være et fremtidigt fokus på vores lederudvikling. Når vi arbejder med at udvikle mennesker i vores organisation, så er det vigtigt for os at have et nærvær og en tilstedeværelse, som er ærlig. Det er også vigtigt at kende til de processer, som foregår inde i mennesket og imellem mennesker, for at kunne agere rigtigt.